Slovakiets økonomi i 2023 efter covid-19-pandemien viser tegn på genopretning og vækst, selvom der stadig er visse udfordringer. BNP-væksten i 2022 var relativt afdæmpet på grund af dårlig eksport og offentligt forbrug, mens privatforbruget holdt relativt godt stand. Den økonomiske aktivitet er accelereret i anden halvdel af 2023, idet flaskehalsene i forsyningskæden mindskes og eksportvæksten understøttes. De økonomiske udsigter for Slovakiets største eksportdestinationer forventes også at blive bedre, hvilket yderligere vil understøtte efterspørgslen efter eksportprodukter, herunder biler. Samlet set forventes BNP-væksten at ligge på 1,5% i 2023, før den vender tilbage til en stærkere vækst på 2,1% i 2024. Arbejdsmarkedet. Arbejdsløsheden forventes at fortsætte med at falde fra 6,2% i 2022 til 5,7% i 2023 og 5,5% i 2024, hvilket afspejler et meget stramt arbejdsmarked. Faldet i befolkningen i den arbejdsdygtige alder bidrager til at mindske arbejdsløsheden, mens manglen på arbejdskraft udgør en udfordring for de slovakiske virksomheder. De nominelle lønninger forventes at begynde at vokse lidt hurtigere end inflationen, hvilket resulterer i en stigning i reallønnen i 2024, når den økonomiske stemning vender tilbage. Inflationen steg til over 12% i 2022 på grund af høje energipriser og gennemslag på andre komponenter, især fødevarer. Statslige indgreb har holdt energipriserne for husholdningerne betydeligt under markedspriserne. I 2023 forventes energipriserne at stige en smule, og fødevarepriserne, som steg hurtigt i begyndelsen af 2023, forventes at flade ud. Stramninger på arbejdsmarkedet forventes at bidrage til en mere vedvarende vækst i priserne i servicesektoren. Inflationen forventes at ligge på 10,9% i 2023 og 5,7% i 2024. Budgetunderskud. Efter et lavt underskud på 2,0% i 2022 forventes det offentlige underskud at stige til 6,1% i 2023, drevet af de udgiftstiltag, som regeringen har vedtaget. Skatteindtægterne vokser, men underskuddet forventes at falde til 4,8% af BNP i 2024, efterhånden som inflationspresset aftager og energirelaterede tiltag trækkes tilbage.